Altså, velkommen til den her nye challenge, jeg har fået. I dag der skal jeg kysse min der Vivi. Hej, smukke unge mennesker. I dag skal vi lave dansk. Og nu skriver jeg egentlig bare, hvad vi skal lave i dag. Jeg skriver først. Jeg vil bare gerne sige tak, fordi du er så en god lærer, og du er så sød. Tak. Jeg har skrevet hjem til dine forældre. Jeg har skrevet, at du har kysset mig i skolen. Det er sjovt. Hvad laver du? Hello guys, hello cameraman.